Ja. Ja. Her er den fine varpe. Den fine varpe, den er så fin. Hans kammerat Stefan er interesseret i Akela. Hvad? Hans kammerat Stefan ville være måske interesseret i Akela. Ja. Han har været i banken og høre, om kunne låne penge og sådan noget. Ja. Skulle have båden nede i Nakskov. Bo på den. Og sejle på den. Nå, for søren. Ja. Hvad? Han skulle lige snakke med Marco, fordi Marco, han fik altså penge for det, han lavede ude ham Erik nu. Så, og det kan godt være, at han ikke kunne nå at blive færdig, men det han ville ringe senere. Men jeg sagde, bare ad hoc. Vi behøver ikke lave de store forberedelser. Væk var den? Den er væk? Den er helt væk. Den er væk? Den er totalt væk, den der. Ja, hvor er den henne? Hvor er den henne, den der pinde? Hvor er pinden henne? Hvor er pinden henne? Hvor er den henne? Kom. Kom. Så kom til din onkel. Så onklen kan få et nærfoto af dig. Et nærbillede. Nu kommer hunden, nu kommer hunden, nu kommer hunden. Den er så fin, så fin, så fin, så fin. Nej, hvor den er fin, den hund der. Nej, hvor den er fin, den hund der. Ej, hvor den er fin. Ja. Ja. Afslutter vi, når han kommer hen til mig her, så ser vi. Så har vi fået næsten 5 minutter med hunden. Ja. Med hunden. Jo.